hvad er det egentlig, de høje huse rummer? For historisk, der har de høje bygninger været fællesskabets bygninger. Det har været kirkerne med deres kirketårne. Det har været rådhusene med deres rådhustårne. Og i lidt nyere tid, velfærdssamfundets institutioner, såsom sygehus osv. Men de høje huse, vi ser i dag, det er jo rene private investeringsobjekter, hvad enten det er til kontor eller bolig eller hotelformål. Og hvordan påvirker det vores egen selvforståelse og den identitetsskabelse, der sker, når man er indbygger i en given by? Det vi ser i dag, det er, at som man har iagttaget det mange andre steder i verden, er ejendomsmarkedet blevet globalt. Og det vil sige, det er ikke kun dansk kapital, men international kapital, der scanner markedet for at se, hvor kan man få det største return on investment, altså afkast på sin investering. Og det handler jo ikke så meget om arkitektur, som det handler om, slet og ret, investeringer og afkast. Og der er det klart, at hvis der er et marked, om man så må sige, som er underudviklet, så er der jo måske mulighed for at tjene flere penge i det marked, end i de markeder, som allerede er udviklet. Og der kan man sige, at man kunne godt overveje, om Danmark er i den situation, at der er mange penge for udenlandske investorer at tjene her, og at det er derfor, de kommer. Det interessante er jo, at højhusprojekter er jo sjældent arkitektonisk motiveret. En investor kommer jo med et højhusprojekt ud fra nogle forestillinger om, hvad man kan tjene. Og derfor så handler det jo dels om overhovedet at have en grund til rådighed, og så handler det om de ting, der skaber værdi, herlighedsværdier, som udsigt osv. Heroverfor, der står byplanlægningen og arkitekterne jo, og må vurdere, jamen, hvordan passer det ind i helheden. Men det er jo sådan set ikke et investorsynspunkt. Og det er jo derfor, at det overhovedet giver mening, at vi har byplanlægning, så vi kan koordinere individuelle tiltag på en måde, så vi får den byudvikling, vi gerne vil have. Joanna Prigara skrev speciale om højhuse og deres evaluering. Hun brugte programmet City Engine, hvor hun hentede data fra en række kommuner, som hun lagde ind i programmet, og herefter kunne hun lave 3D-visualiseringer af, hvordan et højhus ville se ud i den givne by. Samtidig kunne hun også i programmet se, i hvilke dele af byen højhuset ville være synligt. Jeg fandt ud af, at der er nogle kommuner, som ikke har en højhusstrategi, og jeg var interesseret i, hvordan skal de analyse og evaluere de projekter, som kommer til dem. Og derfor valgte jeg at arbejde med parametrisk design og at lave en bymodel, som man kan ændre og teste forskellige parametre. Og hvis man får en arkitektonisk udgang for at analysere de parametre, så kan man for eksempel se, hvordan den høje bygning påvirker den skyline, så man kan tjekke alle andre bygninger og hvordan de ser ud med den nye bygning, som skal man bygges, eller man kan tjekke det synlighed og så placere sig selv i modellen og analyse fra hvilke steder kan man se det hele bygning, eller kun toppen af det bygning. Og det er vigtigt, hvis vi taler om historiske områder i byer, som måske skal man ikke forstørre med en højhus. Så det er en vigtig værktøj for at evaluere i denne emne. Så det, vi er nødt til at overveje, det er, hvad er det, vi gerne vil som bysamfund og som samfund i det hele taget? Og det er jo der, vi med arkitekternes og planlæggernes værktøjer kan gå ind og kigge på, hvad gør et højhus ved bybilledet? Både kompositorisk og landskabeligt,
Et højhus kan måske placeres meget flot i en bysilhuet, som i øvrigt er lav. Men hvad nu, hvis der pludselig er mange højhuse, og hvis den ene får lov, hvorfor skulle de andre så ikke få lov? Som arkitekter, der tænker vi intuitivt, at når vi har mange bygninger, så har vi også meget liv, fordi der er mange mennesker inde i de her bygninger. Men det ved vi faktisk ikke noget om. Altså, byplanlæggere, de taler jo om befolkningstæthed. Hvor mange mennesker er der på et givet areal? Og arkitekter, de taler om bebyggelsestæthed. Hvor mange kvadratmeter bygning er der på et givet areal? Men vi mangler faktisk et begreb, som man kunne kalde for anvendelsestæthed. Altså, hvor intensivt bliver bygninger anvendt? Og det ved vi meget lidt om. Det kan sagtens være, at mange store huse står mere eller mindre tomme, eksempelvis fordi folk, der har råd til dyre lejligheder, også har råd til andre lejligheder, og derfor ikke er der særlig meget, eller hvad det nu kan være. Og før vi forstår de dynamikker, kan vi faktisk ikke sætte lighedstegn mellem mange bygninger og meget liv.